Jeg har ikke noget mod at skifte blæer og sådan noget. Ja, det er så grineren, men det er også typisk dig at sige noget, der er så sort lige pludselig, hvor du får. Jeg ved ikke, om der er andre forældre, der hører det her, der tænker, men jeg har faktisk fået det sådan her. Jeg synes, min... Det lyder sygt det her, men det må være naturens måde. Jeg kan ikke være den eneste, men hvis jeg er, så må I klippe det ud. Men jeg synes, min datters tis lugter godt. Altså, det lyder helt sygt. Men der er sådan en, du ved... Det er ikke, fordi jeg rører ved det eller noget, men jeg synes bare, du ved, det lugter godt. Ja. Det er ikke lort, og det er en helt anden... Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det nu. Men det er sådan exclusive på en eller anden måde. Exclusive, ja. Det er bare sådan, jeg taler med min kone om det. Det må være naturen til et eller andet, for vi skal beholde... Tror, ja, det er sikkert noget... Der er også noget... mange irriterende ting ved at have en lille baby. Men lige det der, det er sgu... Nå, men Benjamin, prøv at høre her.